Hej, nu går jeg ud. Det er bare for at vise jer lidt mere om min have, hvis I ikke så den hele. Fordi der er nogle specielle ting, jeg skal vise jer. Se, så er jeg kommet herhen. Det er en vej til min have, ude for min der hvor bilen står, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Så går vi bag her. Yes! Så går vi her. Jeg klipper lige hurtigt. Ses. Nå, det var alt for den her video. Hej. Ses. Husk at like, subscribe, tak. Jeg er lidt dårlig til at subscribe nogle gange, men jeg vil gerne have like og subscribe, for jeg har ikke fået nogen like og subscribe i hvert fald. I hvert fald ikke til de videoer, jeg har lavet. Min far har også lavet nogle, tror jeg. Fordi der er for 10 abonnenter. Men hej!